Vox er en socioøkonomisk virksomhed, hvor der er en cirkulær økonomi, hvor det både er den menneskelige kapital, der bliver sat i kraft, men også at planterne er bæredygtige, og at der bliver tænkt helt ned i legastenene. Altså der er det her miljøperspektiv hele vejen rundt. Der er et samarbejde omkring stedet med byen også. Folk kommer og donerer. Genbrugsstationen ringer og siger, at vi har dåser, vi har glas, og pizzeriet er med. Altså, så det bliver sådan et fælles projekt for Albertslund. Vox er en socialøkonomisk virksomhed, som ligger her i Albertslund, i et boligområde, der hedder Hedemarken, og som har til formål at være en tryg træningsplatform for folk, der har brug for at træne sig tilbage til arbejdsmarkedet. Og samtidig har de her andre formål med at være en positiv aktør i lokalområdet, gøre en positiv forskel for lokalområdet, og så også for planeten ved simpelthen at revolutionere brugen af planter og blomster. Jeg hedder Fatma. Jeg har været i forløbet Vox første 6 måneder som praktikant, og jeg har fået flexjob. Jeg er ansat i Vox nu 1,5 år. Jeg hedder Avalan, jeg er 36 år, og jeg har været i Vox i 1,5 måned, efter at jeg har været længere tid sygemeldt med stress. Vox, hvad er vi? Vi er en helt almindelig forretning med et arbejdsfællesskab, som er meget rummeligt. Det skal være rart at gå på arbejde for alle. Det vi arbejder med, det er planter. Det er en rar ting at bruge sin hverdag sammen med planter. Vi har valgt, at alt skal have rod, alt skal leve og alt skal gro, så vi ikke har det her store spild af afskårne blomster, som man har i almindelige blomsterforretninger. Det med at arbejde med planterne, det er faktisk, det giver ro, det giver glædende, fordi du rører det i jord, du rører det i planter, og du kan se, de vokser. Jeg tror, det voksne, det giver os glædende, fordi vi har alle sammen, eller mig, jeg har haft nogle udfordringer, ligesom det kan forstå os, og det kan rumme os, det kan rumme mig i hvert fald. Vi snakker om, at Vox både kan få planter til at vokse, men også mennesker. At det er et sted, hvor man kan starte på en frisk og lige gro nogle rødder, plante sig selv i jorden, stikke fingre i jorden og finde ud af, jamen, hvad er det så, jeg skal med mit liv? Hvordan er det, jeg skal være i verden, efter at der har været en eller anden form for en livskrise, sygdom, et eller andet, der har gjort, at jeg har måttet stoppe op. Vi har jo et arbejdsfællesskab, som rummer rigtig mange mennesker. Værdien af den enkelte er den samme. Lige meget om man bidrager med helt vildt meget arbejde eller en mindre begrænset opgave. Vi kommer ikke i mål, hvis alle ikke hjælpes ad, og alle er vigtige hernede for at lykkes. På kort tid, så kan Vox skabe en samhørighed via de her planter her. At vi alle sammen føler, at vi bidrager til et produkt, men også til et fællesskab, og også til en lidt sundere, mere bæredygtig verden. Det er jo også et selvtillidsboost, at alle kan bidrage til noget. Også når man har en dårlig dag, så er det måske ikke så meget, men i det færdige produkt, så er det jo en del af det